Hvad så, gutterne? Velkommen tilbage til endnu en episode med Bold med Chaps. Ja, tak. Det her det er episode 12. Ligesom Marcelo. Ordentligt. Ja. Og værsgo. Episoden her kommer til at handle om aktuelle emner. Gårdagens fodbold. Det der PT er aktuelt. Og ja. Endnu en gang har vi en fantastisk gæst med. Jeg har sikkert allerede hørt ham. Jabrilo! Jamen, Gabriel. Yes, velkommen til, Gabriel. Er du glad for at være her? Yes, han er glad for at være her. Det er... Ja, tak. Så jeg er glad, det er min søn. Han er på arbejde med Barbara i dag. Så hvis I hører nogle baby-lyd, så... Ja, det vil sige. Så er det i hvert fald for ham. Ja, han sagde lige, vi skal bare det var det, han sagde. Nej, det sagde han ikke. Han kunne aldrig finde på at sige de 2 ord. Men i forhold til aktuelle emner og sådan nogle ting, så har vi lyttet til jeres feedback. Det er ikke fordi, vi ignorerer jer. Vi har læst mange af jer meget ked af, at alt det, vi snakker om, er meget outdated, når vi kommer til det. Grunden til det, gutter, det er simpelthen fordi, vi kun kan optage... Vi kan kun optage om søndagen, og det betyder for os, det er, at vi desværre kommer til at være lidt bagud. Vi vil meget gerne begynde at optage 2 gange om ugen, men vi har virkelig brug for en editor. Så hvis du selv kan finde ud af at redigere, eller kender en, der kan finde ud af at redigere, så endelig hit os op, både på Instagram eller TikTok, link in bio, fordi vi vil meget gerne producere mere content her. Ja. Så lad os bare hoppe ud i direkte aktuelle emner. Og meget hurtigt, det er selvfølgelig mod betaling. Yes, tak. Ikke også? Så måden I kan gøre det på, det er, tage nogle af vores videoer, redigere lidt, sidde lidt med det, arbejde på det, sende det til vores mail, og så vil vi meget gerne tjekke det ud. Så. Eller TikTok eller Instagram. Eller TikTok, Instagram og så videre. Så ja. Tjek. Jamen lad os hoppe ud i det. Jamen jeg tænker, at vi starter med noget lort, og det er, at vi desværre kommer til at stå udgjort mod Elche. Jeg ved godt, det er old news nu, men Real Madrid står 2-2 mod Elche. En kamp, hvor jeg laver en meget unbiased TikTok, og ærligt at sige, at det er meget kontroversiel sejr. Nu ved jeg ikke, om I husker, fordi det er et stykke tid siden. Men det andet mål til Real Madrid... Det andet mål til Real Madrid, der sparker Vinicius Junior Iñaki Peña i næsen. Og ifølge rapporter, så brækker han også næsten, og målet tæller stadig. Jeg ved ikke helt, hvad reglen er, men jeg kunne godt unde dem... Sejren, lige præcis. Tak, hans svar. Jeg har godt unde dem sejren. Også det første mål, det var lidt kontroversielt, men som jeg forstår det, hvis den rammer en anden kropsdel, og så hånden, så er der kun på. Er det altså, det andet mål med Bellingham? Nej, det første mål. Første mål, ja, lige præcis. Hvor han hætter den, og så rammer den han sådan her overarmagtigt, og så ryger den ind. Ærligt, der er jo meget kontrovers omkring det. Jamen, det er der. Så ærligt, jeg ved det faktisk ikke, fordi nogle gange kan der være frispark, straffe nogle gange også. Andre gange, så bliver det ikke. Fordi jeg læste en skrive på min TikTok, at normalt er det sådan, men fordi det er et angreb, eller et eller andet, fordi det er i feltet, så er det andre regler. Jeg ved det sgu ikke. Han er glad for at være. Han er i hvert fald glad for, at I fik uafgjort også. Men vi kan være enige i, at det var en sejr, hvor man kan sige, chill. Ja, jeg er enig. Fuldstændig og, ja, altså det er jo La Liga. Hvad? Nej, undskyld, en uafgjort. Ja, et resultat, hvor jeg synes, jeg er i hvert fald uenig med resultatet. 150%. Jeg kan huske, jeg så de sidste par minutter af kampen. Og jeg så godt hektisk. Ja, og jeg så godt det der. I var endda ved at tabe det. I fik 2-2 endda. I var stadig ved at tabe. Ja, de fik en god chance. I skulle bare have tabt dollar. Ja, altså jeg kan godt forstå Elche-fans og Barca-fans for den sags skyld er meget utilfredse med, at vi ikke dropper point der, fordi så der jeg ved mig, jeg er den største Real Madrid ragebaiter, men selv der, jeg kunne ikke lave ragebait, uden at low-key det vil 100% være i en retardation, hvis jeg må sige det over. Det ved jeg ikke. Men det var kort om det, så der er kun desværre et point op til Barcelona nu. Selvfølgelig mega træls. Barca har også spillet, eller det kommer vi til om lidt, så nu fører I faktisk med 2 point, men Real Madrid har ikke spillet endnu mod Girona. Ja. Ude mod Corona. Ja, det er præcis. Hvordan tror I, det kommer til at gå den her lille liga-sæson? Altså, vi har jo allerede smidt den 5-pointsføring i Real Madrid. Tror I på den igen? Eller har jeg altid troet på den? Jeg har altid troet på den. Wallah? Ja, wallah. Jeg har ikke tvivlet på den. Men det er klart og tydeligt at se, at vi ikke spiller med samme kvalitet, som vi gjorde sidste sæson. Og det kan godt skræmme mig, fordi jeg ville jo gerne have haft, at vi skulle gå med det hele i år. Det tror jeg bare ikke, vi gør. Altså, havde du troet på en triple, inden sæsonen startede? Ja. Nå. Det havde jeg. Med den form, vi havde sidste sæson,
og hvor langt vi nåede sidste sæson, og det vi gjorde, jeg havde regnet med, at i år vil være redemption, de kommer ind, og så tager de bare det hele. Det tror jeg bare ikke på længere. Men var det før eller efter Inigo Martinez? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, da Inigo Martinez forlod Barca, troede jeg stadig på den. For at være ærlig. Jeg tænkte ikke, eller jeg troede ikke, at han ville have haft så stor betydning på forsvaret. Jo, han havde en fantastisk sæson, men jeg troede ikke, at det ville påvirke holdet så meget, at han forlod os. Så jeg troede stadig på den, da han forlod os, men shit. Man kan må ærligt indrømme, jeg meget, vi savner ham. Ja, man kan virkelig se et kæmpe fald i kvalitet i forsvaret. Især den der offside-linje. Der er jo ikke nogen der... Fordi Kubasi, jeg synes for eksempel, Kubasi, han har været meget dårlig i år. Men spørgsmålet er det hans skyld? Blevet kaldt af Inigo Martinez. I al den her tid har vi rated ham så højt. Og så har det faktisk bare været Martinez skyld. Eller er han selv god? Fordi jeg har ikke set den eneste gode kamp af ham i år. Ikke i år, nej. Jeg kan ikke se så mange Barca-kampe, men han er faldet drastisk i niveau. Lad mig give dig et eksempel. Det der er med Kubasi, det er, at han har kvaliteterne, men han har ikke ham, der får kvaliteterne frem i ham. Forstår du? Det er ligesom Saliba og Gabriel. Ja. Saliba er fucking god. Der er ikke nogen siger den bedste i verden. Hvis du spørger mig, så synes jeg, det er Gabriel. Ja. Jeg føler, det minder mig rigtig meget om Varane. Så snart Varane spillet med Pepe, og ikke med Sergio, faldt meget i niveau. Ja. Og det betyder ikke nødvendigvis, at du er dårlig, men det er bare en tryghedsting. Ja. Men jeg tror også, det har betydet meget, at vi ikke har haft stabilitet ned i, du ved, omkring vores målmand, og du ved, Kunde, som ikke har været i topform, Valde, der har været skadet, du ved, Araujo, der bare er... Fuldstændig elendigt. Det kommer vi forstående på her lige om lidt, i forhold til Chelsea-kampen. Så jeg tror, at det er det, der har gjort, at en ung spiller som Kubasi, der skal styre så meget, som han gør, ned i forsvaret. Er det for meget ansvar? Det tror jeg. Ja. Vores gæst, han er lidt utilfreds. Han ved ikke, det er nyt for ham. Jamen, så har vi, nu har vi snakket om Real Madrid. Jeg vil gerne snakke om Barca nu. Okay. Jeg har brug for at få lidt... Så jeg går bare til Champions League. Lad os bare gå til Champions League. Har I mere? Er nogen, der har noget med... Jeg kan ikke huske... Ved I godt, det er så længe siden, jeg kan ikke huske, hvad der skete i Premier League. Hvad skete der? Skete ikke noget. Der skete ikke noget som bestemt. Jo, tabte City ikke? Jo, rigtigt. 2-1. Jo, de tabte 2. Nej. Det er noget, vi snakker om. Det er noget, vi snakker om. Ja, de tabte med Newcastle. Okay. Nå nej! United, der taber. United taber mod Everton med 10 mand i 80 minutter. Ja, det er sygt. Det er faktisk sindssygt. Det er noget, jeg lige at tage med i vores edit. Ja, okay. Nå, gjorde du det? Ja, editen ind. Nå ja, da jeg sagde, det kommer til at flække det hele, og så lavede jeg hele movie til den. Så vi nåede lidt at snakke ikke bare ikke om den. Jeg troede, de ville vinde, så det tror jeg helt ærligt, de vil vinde på hjemmebane. Og især efter man ser, de får rødt kort. Ja, wallah. Altså, Everton er jo stærkt. De rødt kort de første 10 minutter. Ja, de fik det i 23 minutter. Men så I det røde kort? Ja, ham der er gay. Ja, det siger, at han kommer op og slås med sine medspillere. Ja, ham der key. Nej, jeg så det ikke. Jo, du har set den, bror. Du har set den, bror. Du har set den. Du ved bare, hvem vi snakker om. Du har set den, bror. Den er overalt på TikTok. Tro mig, jeg har ikke set den. Bror, har du ikke set det her? Bror, selvfølgelig har du set det, bror. Okay. Det gør der allerede. Og slår sig jo med sin holdkammerat. Og så giver han ham en løsning. Der. Nå, jeg har ikke set det. Ja, der er ikke været kommet frem på din TikTok. Ja. Bror, jeg har ikke været på TikTok i 100 år. Det er derfor, du følger mig med, hả? Det gør jeg sgu da overfor. Det er sjovt, eller? Arsenal edit. Hvad mens vi står her? Hvem skruer? Morino. Eller Merino. Inden jeg også har. Men, og det er jo sygt at tænke på, fordi nu er det her søndag. United har jo lige vundet over Crystal Palace, som er en meget svær modstander, 2-1 på udebane. Det er derfor, jeg siger ærligt, United, det er et meget, meget mærkeligt hold. Det er det. Meget underligt. Du ved, Crystal Palace, de burde jo at tabe til dem. Vinde over dem. Ja, undskyld, Crystal Palace burde at vinde over United. Især efter lige har smidt point til. Jeg forstår det, og så vinder de mod... Vandt de ikke også mod Liverpool i år? Jo, Liverpool. Liverpool er shit, men så vinder vi mod Liverpool, men vi taber til... Everton. Ja, med 10 mand. Ja, det er et ustabilt hold. Mega ustabilt hold. Men jeg tror, det er fordi, de har ikke en identitet. De mangler en leder, de mangler... Jeg ved godt, Bruno Fernandes er okay, men de mangler bare noget, de altid kan falde tilbage på. Jeg føler ikke, de har et fundament. De har ikke en clutch. Nej, præcis. Også det. De mangler. Men Buemo, han havde den der ene god kamp. Var det Tottenham? Han har haft en god sæson, men du forstår mig ret, det var sådan... Det er en Buemo. Du ved, det er ikke sådan en... Ja, men han var god over sidste år, hvor 20 mål i Premier League.
Jeg tror nu, at Premier League kan op på 5-6 mål. Er han det, eller hvad? Ja, så han scorer mange mål. Og han var også player of the month, den der måned med Tottenham. Ja, det ved jeg. Men altså, ja, så der har United-kampen. Vi behøver faktisk ikke at snakke om den. Den var kort, og lige så kort, som vi har snakket om den. Den var 1-0, De scorede, Joseph Hall scorede flot mål, og så hørte vi ikke fra dem. Så nu kan vi tage over til Champions League. Champions League, jamen... ærligt, der startede kort ud. Så Galatasaray tabte også. Ja, men også man bliver skadet lige inden kampen. Nå ja, det var rigtigt. derfor, Han blev skadet til træning jo. Ja, lige præcis. Lige inden kampen, så du ved den opvarmning inden. Ja, lige præcis. På hjemmebane mod USG. De der Union Saint Louis Det er sindssygt. Men det viser også bare, tror jeg, hvor meget Galatasaray er afhængig af Osimhen. Ja. Altså Osimhen er ikke bare en eller anden. Det er jo basically deres Messi. Ja. Det er deres bedste spiller, de kan have. Og så var det så kort, hurtigt. Ajax tabte også på hjemmebane mod Benfica. Men Ajax er også bare shit. Ja, har I set Ajax? De har 0 point. De har scoret 1 mål, indkastet 16. 0 point i 0 tabellen. Point. Det er det, jeg siger til jer. Altså ærligt, det går. Nu giver jeg et FPL-hack. Hvem end Ajax spiller imod, vælg deres forsvarsspiller, og deres målmand, og en eller anden midtbaneangriber. Ærligt. Jeg ved ikke, om I så min FPL, men jeg tog jo Raya ud for Benficas målmand, og jeg tog, jeg havde en skadet spiller på midten. Hvem var det? Jeg kan huske, jeg havde en spiller på midten, jeg tog ham ud for en eller anden random Benfica-spiller, han gik ind og scorede. Ja. Så ærligt. Ja, du havde ham der på midten. Jeg ved ikke, hvem han er, bror. Men i hvert fald, han fik lige 9 point i FPL. Så Ajax, ikke? Hvem end de spiller mod gutter, bare tag deres målmand. De er fucking... De har 0 mål, Waller. Nej, 1 mål, er det ikke 1 mål? Jo, mod Chelsea. Ja, lige præcis. Wow, how the mighty have fallen. Det største hold i Holland. Og jeg har også hørt, de fucking ring i Holland. Det er ikke mere, du ved. Færnord, der fører. Det er sindssygt, Wallah. Det er faktisk vanvittigt, synes jeg. PSV. Og Wallah, det er på 6. pladsen. 6. Ja, Wallah. Ja, Wallah, Ajax, hvad sker der? Jeg har ikke fulgt med i Hollands fodbold, men det... Nej, de har muligheden for at komme op på... Hvis de mangler en kamp. Hvis de vinder den, hvad så? Hvis de vinder den, så rammer de... Ja, 5. Nå, okay, wow. Ja, Jamen, det er for, jeg skulle lige regne ud. Ja, selvfølgelig. Ja, Wallah. Bayern Arsenal. Det var den efter. Ja, det var okay, vi tager lige med tirsdagen. Så skal vi ikke bare lige tage den, sjov. Jamen, det er altså den, vi er nødt til nu. Okay, tak. Ja. Hvad skete der om tirsdagen? Vi tabte 3-0 mod Chelsea. Wow, med 10 mand. Shit, man. Med 10 mand, ja. Ja, jeg vil sige, at vi var 10 mand fra start af. Ja, for det er du 10 mod 12. Ja, for han er en imposter. Ja. Var det ikke der kaldte dig vist poster? Nej, det var Kwanzaa, der kaldte dig poster. Jeg var så fast. Nej, Baba. Er du okay? Habib. Cut. Habib. Wallah, han satte sig selv fast i den der. Ja, jeg tror, hans fingre kom i klemme. Er du okay? Brain rot. Jeg er helt i chok. Så det cutter vi ikke, det her. Folk skal se det der. Fake, Wallah. Ja, min søn, han bliver fodboldspiller, han laver Neymar i feltet. Ja, det håber jeg. Tip. Faker. Nej. Ship. Ja, wallah, sindssygt. Jeg må ikke ship. I hvert fald, ja. Men ja, vi tabte 3-0. Ja, I taber 3-0. Lamine Yamal endnu en gang ud at snakke for på munden til kampen. Jeg vil sige, det ikke er hans skyld. Han er ikke elendig. Hvis du ser hans highlights. Altså, Kukurella rykkede ham. Har du set hans highlights? Jeg har bare set, at Kukurella lukkede ham. Ja, du så Kukurellas highlights. Nej, jeg har ikke set nogen highlights, bror. Jeg har set, ærligt, jeg så ikke kampen. Typisk mig. Du så måske et klip. Nej, 2 klip. 3 klip. Jeg så bare stats, du ved. Jeg går ind og ser Lamine Yamal, der snakker så meget, og hvad er det, han skriver på sin story? Refocus, jeg ved ikke hvad, dit og dat. Han havde ikke engang skud på mål. Altså. Hvad skal han gøre, bror? Det er bror. Når han lægger en sukkerbold til Ferran Torres lige foran mål, og manden, han... For en hjerne. Hvor ham der bruger fisken, wallah. Skift det der profilbillede, mand. Manden, han sparker bolden til helvede. Jamen, var det ikke sådan lige ved siden af stolpen? Jo, bror, men stadig. For ham, det var helvede. Ja. Det var lige ved siden, du var lige foran mål, bror. Har I set den der video, den der meme, du bor i en mansion, du spiser det bedste mad. Din sko koster 600 euro. Han snakker om vores spiller, bror. Han der siger det. Nå, er det om bare... Jeg har altid tænkt, hvem han snakker om. Han snakker jo om Rashford dengang. Der var United dengang. Nå, er det... Okay, jeg har aldrig set det. Ham der med, du bor i mansion, du tjener millioner. Ham der rapperne siger alle de ting. Ja, jeg tror, han er Spanier. Han snakker om Rashford. Okay, han snakker om United. Ja. Sindssygt, det vidste jeg ikke. Jeg har altid tænkt, hvem er det egentlig, han snakker om? Sygt.
No, Gaza. En spanier, der er United-fans. What the fuck? Eller jeg snakker bare om United, tror jeg. Ja, måske snakker jeg bare om... Måske er det en, der har oddset på United eller et eller andet. Det kan godt være, Wallah. Ja. Rufus. Ja, Rufus, link in bio. Men hvad synes I, Shabab? Altså, kan I stadig komme med i top 8? Ja. Altså, jeg synes, den der kamp, det var kampen om, hvem der skulle komme med i Altså, top hvis vi 8. vinder vores sidste 3 kampe. Så er vi Ja, med. men I skal også regne med, at de 10 hold, der er over jer, også taber nogle Ja, kampe. bror. Det tror jeg også, de gør, bror. Der kommer nogle rigtig gode kampe her til sidst. I skal jo for eksempel mod City. Ja, Ja. dem flækker vi. Så allerede der har vi allerede over City så, hvis vi allerede vinder vores kamp. Nej, hvordan? Fordi de har jo 10 point, og I har Vi har 8. 6, ikke? Nej, jeg tror, I har 7. tror jeg. Okay. Så står I lige med dem, så kommer den på målscoren. I har en god målscore, kan det ikke passe? Nej, vi er på et plus 2, de er plus 5. Okay, så I kommer ikke over City. Vi kan sagtens godt komme over City. Hvis I vinder over dem 3-0, og vi vinder 3-0 i vores næste kamp, så hvem er det, I så er spiller vi mod? over. Os? Ja. Vi spiller imod sådan noget Slavia Prag, tror jeg endda. Nå. Er det ikke Frankfurt? Det er jo Frankfurt På deres eller jeres? på vores. Ja, lad os håbe, de ikke... Og så spiller vi imod den næste Champions League kamp, det er Slavia Prag okay, på udbanen, kan vi og så godt se. FCK. Vi vinder vores 3 sidste kampe. Vi skal bare, spørgsmålet bare hvor meget. Okay, ja. Så jo, altså jeg tror på den. Jeg tror, vi tager mod FCK. Nej, Og lige har tabt, by the way, mod AGF. Ja, eller skud af AGF, man. Kongen af Danmark. Ja. Men for mig, det handler... Det er ikke så meget jer, der er problemet. Det er mere dem omkring jer, fordi top 8... Er vi ikke enige om, hvis vi kigger på tabellen... så skal jeg finde lige tabellen hurtigt. Der er jo... er vi ikke enige om... Arsenal, de er videre. Vi kan jo stille den op på den måde, kan vi ikke det? Okay. Så vi siger, hvem vi tænker garanteret er videre. Så må jeg rette mig, hvis jeg tager fejl, okay? Og det er ikke engang på en helt ting. Arsenal er videre. Det er en. PSG er videre. Nogen, der er uenige i det? Nej, jeg har ikke sagt noget. Nej, det er bare ikke. Når vi siger noget, så tror jeg, vi Bayern er videre. Jeg synes, Real Madrid er videre, fordi lad os sige, selvom vi tager med City, vi har 2 elendige hold til sidst. Vi har Monaco og Benfica. Det burde ikke være noget. I min optik, Chelsea er videre, fordi de vandt mod jer. Så allerede der har vi 5 hold, som er videre. Så er der kun plads til 3 mere. Og over jer, der har vi Newcastle, Atletico Madrid. Altså snakker du om os, eller snakker du bare generelt, hvem der ryger videre? Nej, jeg snakker om, at I kan nå det, bror. Det er det, jeg snakker om. Fordi I siger, vi vinder jer, hvor jeg sidste 3 kampe. Ved I godt, det kan jeg godt undre jer, at I vinder de sidste 3 kampe. Men spørgsmålet er alle dem omkring jer. Og du tror, Chelsea vinder alle de 3 kampe nu? Fordi hvem har Chelsea? De har udbanen Atalanta, den tror jeg allerede, de mister point. Nej, det tror jeg sgu. Det tror jeg. Uden pis. Jeg tror virkelig, at de kommer til at miste point. Og så skal de spille mod... Pafos, den tager de. Ja. Den vinder de. Så har de udbanen Napoli. Uden at bande Napoli. Okay, det er en svær kamp. Så derfor tror jeg ikke, de kommer videre. Nej, der har heller ikke været det der jo. Men bror, jeg tror stadig ikke, at Chelsea vil ryge videre. Som 8, altså top 8. Ud fra nu, hvad jeg kan se. Det kommer også an på kampprogrammet. Jeg vil tro, City kan også komme videre. Top 8. Hvis de vinder over os. Nej, jeg glemmer, at de vinder over jer, bror. Hvis de tager mod jer og vinder deres sidste 2 kampe, så tror jeg stadig godt, det godt kan. Jeg tror, at... nu har jeg lige tjekket alle kampprogrammerne. Okay, hallo. Ja. Hvad hedder det? Chelsea, de ryger ikke videre. Det tror jeg ikke, fordi de har Napoli og Pafos til 3 point. Men hvis de får de 3 point, så er de på 13. Ja, Atalanta. Du tror også, det er bare Atalanta. Ja, de tager point. Okay. Altså, Inter faktisk de 4. plads, men de har 3 meget de har svære 3 meget kampe. Liverpool. Det kommer ikke videre. De kommer ikke videre fra top 8. Der skal ske rigtig meget. Men jeg tror, de vinder. Hvis de vinder over Liverpool, så er de på 15 point. Ja, så er de videre. Ja. Men du tror, de taber alle 3 kampe? Jeg tror, de får ikke fuld point alle 3 kampe. City imod Liverpool, der tror jeg ikke, de vinder. Okay, jeg tror, de kan få uafgjort. Arsenal, de taber. Det kan vi godt blive. De taber. Og så sidste kamp, jeg kan ikke huske, hvem fanden de skal spille Arsenal mod hvem? Inter. Tror du, Arsenal taber? Nej, bror, vi ser Nå, Inter. okay. Nej, at jeg Inter tror, Arsenal taber. vinder. Ja. Okay, altså. Men jeg har ikke sagt, hvem der ender i min top 8. Jeg tror bare så... Vi får jo 16 point. Det tror jeg. Jeg tror, vi slutter af med 16 Hvor mange er I point. på nu? 7. 7, altså, hvis vi vinder, Vi vinder alle 3. Det er 9 Okay, point. okay, ja. Ja, vi slutter af på 16 point. Spørgsmålet er, om der er andre, der ender på 16 af de der hold, som er tvivlsomme, som har en bedre målscore end os. Hvad tænker du altså? Den, der har 16 point. Nej, jeg siger, Hvis der er nogen, der ender med 16... For eksempel Liverpool siger også 8 point. Lad os sige, de vinder deres sidste 3 kampe. Præcis. Men tænker du fra altså 8. pladsen, om de har 16 point? Fordi vi snakker om nu, om vi ender i top 8. Det er det, jeg snakker om. Så, hvis de, altså, så du mener, 8. pladsen har 16 Vi point? kan jo kun ende på en 8. plads, hvis vi har 16 point, og et andet hold har 16 point. Så du tror, det er målscore, der er afgørende? Ja. Altså, vi kan da sagtens godt en højere end 8. plads med 16 point. Hvis resten taber alle deres hold. Altså resten taber lige nu de næste 3 kampe. Ja. Ja, men det kommer... Vi skal være realistiske. Wallah, bror, det folk godt til de næste 3 kampe, bror. Det er jo Champions League, vi snakker om, Shabab. Så du tror,
Nej, ikke Altså, Arsenal. vi er enige om, kan vi ikke være enige Jeg om? snakker om, der er jo Sporting her, der er City her, der er Chelsea her, der er Dortmund her, hvor de alle sammen 10 point. Okay. Så hvem er videre? Lad os have Arsenal 110% videre. Er vi enige om Ja, det? ja, Arsenal. Enig, ja. PSG 110% videre, Ja. fordi hvem har de vendt? 2 sekunder. Lad os bare break it down. Okay, Bilbao, de vinder den. Sporting, de er videre. Bayern, de er også videre. Er vi enige? Okay. Fjerdeplads Inter. De er ikke garanteret. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg synes, de er nok garanteret i top 8 måske. jeg synes Real er videre. Hvad synes I? Er I enige om det? Ja. Okay, hallo. Så har vi 4 hold. Hvem har I? I har City og... Og så har vi Benfica og Monaco. Nej, ikke, var det ikke det? Jo. Monaco på Madrids hjemmebane og Benfica på udebane. Jo, I er videre. Ja, jeg tænker også, vi er videre. Så har vi... Ja, okay. Jeg vil sige, det er de 4 hold, der er garanteret. Så er der jo 4 tilgængelige pladser. Og I tror, I får en af dem. Ja, 100. Jeg tror også City får en af dem. Ja. Okay. Jeg tror også lidt Dortmund. Ja, Dortmund, de kan også choke. Og jeg Eller tror du, de bliver? Ja, jeg tror godt, de kan blive. Ja. Jeg tror, deres næste kamp det er mod Bodø Glimt, Det er en sejr. Det burde gøre. Tottenham. Og så det sidste kamp, det er mod Inter. Den tror jeg faktisk også, de tager. Okay. Mod Inter. Så du vil, ud fra den top 8 der nu, du vil sige, Inter falder, Chelsea falder og Sporting falder? Ja, Okay, det vil jeg sige. okay. Altså Sporting, jeg tror, de falder 110%. Ja, det er 150. Fordi de skal spille mod både Bayern, det er et nederlag, og de skal spille mod PSG, det er et nederlag, og de skal spille mod Bilbao, den kan de måske godt vinde, men så er det jo kun på 13 point, det er ikke nok. Det tror jeg sgu ikke er nok. Jeg tror heller ikke, de vinder mod Bilbao. Jeg tror, de får udgjort. Men altså, det du spurgte om, det var, om du tror, at Barcelona kommer til top 8. Altså, hvis vi ikke gør, jeg har ikke noget problem med det, for dem, der vandt Champions League sidste år, røg faktisk helt ud. Så. Og det var heller ikke min, altså det betyder jo ikke noget. Jeg har ikke sagt, du har sagt det der. Nej, jeg siger også bare, du ved, det er jo ikke negativt nødvendigt, at ende ud for top 8. Lige præcis. Så derfor, altså, jeg har ikke noget problem med det, hvis vi ender ud for top 8. Fordi sidste gang, så var endelig i andenpladsen, vandt ikke noget. Kom på semifinalen. Liverpool røg ud runden efter. Ja, lige præcis. Men ja, vi tabte 3-0. Desværre. Sådan er det jo. Ja. Har I mere at sige om Barca-kampen? Ikke om Barca-kampen i hvert fald. Det var en forfærdelig kamp. Jeg synes bare, at det var jo vist, at Lamine Yamal var den bedste højrekant i deres alder. Well, ærligt. Det synes jeg. Han stod op, Sådan, det gjorde sådan. Lamine Yamal. Så er du ærlig. Så er du 100% ærlig, at han er den bedste højre kant. Nej, i den kamp. Ja, I den kamp, han viste ham levels, bror. Vi er jo ligeglade med én kamp. Vi går op i flere kampe, men den bedste. Men altså, det er jo bare det der med, hvorfor snakker han så meget i kampen? Bror, du snakker så om manden, han spiller mod 11 mand, Wallah. Helt ærligt. Men alligevel, det gør en forskel. Det gør en forskel. Så lad være med at snakke for meget. Så bare kør humble, bror. Lionel Messi, han snakkede aldrig, og han plejer at flække folk. Ronaldo plejer at snakke hele tiden. Men flækker han ikke også folk? Jo. Det er jo det. Men lad mig Ja, det gøre hvem skal Nej, jeg ikke altid. Ja, Der var en gang, han sagde, 8-0, eller vi ikke Almeria også. Og så tabte han 5-0. Kampen lige efter. En gang ud af 20. Nej, jeg tror, der er flere gange. Men det er bare den, jeg siger nu. Det er bare den, jeg nævner nu. Ja, men jeg kan jo nævne flere, hvor at han... Så du synes til mig, at der har aldrig været tidspunkter, hvor Ronaldo, udover den, jeg lige har nævnt, at Ronaldo har snakket før en kamp. Jeg tænker, hvis der var, så havde vi kendt dem. Især jeg er bare svag. Jeg forstår ikke, Jeg går op i det. Sammenligner du en 18-årig med verdens bedste fodboldspiller nogensinde? Hvad? Du siger, se Messi, han var humble. Hvorfor skal han være ligesom Messi? Nå, jeg siger bare, du ved, yani, hvis en skulle snakke, så skulle det være Messi. Fordi han plejede at flække folk. Lamine Yamal, han bliver flækket, som du godt kan lide at lave. Hvorfor? Carreras. Kokorea. شوف كاريرا slap lige ja, det er det. What? Slap lige af. Siwalo Nuno Mendes ikke har rykket ham fuldstændig. Jo, i en kamp. 2 kampe. En kamp, hvor han havde styr på ham. What? En kamp. Ja, kun en kamp. Hvilken kamp var han, havde han ikke styr på ham? Portugal-kampen? Hvad? Nej, det er Portugal-kampen, man havde styr på ham. Man havde ikke styr på ham i PSG-kampen. Det synes jeg ikke. Ja, han spillede godt. Nuno Mendes spillede godt. Han lukkede ham, bror. Hvad lavede Lamine Yamal den kamp? Bror, det er en holdindsats. Ja, og hvis du er så god, som du godt kan lide at skrive på Instagram, så burde du steppe op. Det gjorde han ikke. Det er bare det, jeg siger. Han gjorde det ikke, bror. Det er bare det, min pointe er. Han snakkede så meget end El Clasico. Ja. Og det er jo bare det, jeg snakker om. Så bare lad være med at snakke. Du ved bare gå ind til kampene og alt det der fucking... Han betaler nogen for at lave en edit. Jeg vil sige, det virker ikke. Hvad? For jeg har set på et andet spiller, det virker ikke. Hvad mener du? Altså det der med at snakke, og så lad være med at snakke. Der var en, jeg kender, som du nok har en trøje af herinde, har snakket og sagde noget med, at jeg skal gøre det 10 gange bedre. Jeg må bare lige lande. Og så fik jeg... Og så siden da har han ikke sagt et ord, og siden da har vi heller ikke set noget fra ham.
Så han har ikke sagt noget, han siger ikke noget foran nogle kamp, laver nogle stories og sådan ting. Hvorfor spiller han så ikke godt, må jeg lige spørge det? Han spiller jo godt, bror. Han har bare ikke bevist de der 10 gange mere. Men igen, du skal huske en ting, at han siger, jeg gør jo 10 gange bedre. Ikke? Det er jo ikke at ligesom spille smart end en kamp, ligesom Lamine Yamal og kalde Real Madrid for 20 connector, refocus, Han sagde noget, han lød ikke op til det, og så holdt han sin kæft. Han kendte godt sin plads. Lamine Yamal kan ikke finde ud af at kende sin plads. Hvornår spiller han smart? Hvad? Nogen som hvornår han spiller smart, Lamine Yamal. Før var kampen, når han postede alt det der ready for det, så jeg ved ikke hvad, og dit dat, og... Så det er unormalt at poste en story, hvor han siger, klar til kamp. Den må han gøre det på med edits, så jeg ved ikke... Er det bare fordi, den må han gøre det på? Er det bare det? Er det ham lige præcis? Ja, ham specifikt, bror, fordi du det der med... så hvis andre gør helt det samme som ham, for det gør der er mange typer, der gør det samme som ham. Altså, jeg kender ikke nogen, der gør det, og så ghoster ligesom han gør. Nej, men du tænker kun på ham. Men du tænker kun på ham. Jamen, jeg tænker ham, fordi han er den, han kan godt lide... Fordi han har traumatiseret det i hovedet. Ja, fandme ikke traumatiseret, Lamine Yamal, bror. Han blev lukket af karriere, som sagt. Selvfølgelig tænker kun på ham, wallah. Så lad din egen TikTok-fans. Lad din egen TikTok-fans. Du har ikke været på TikTok i flere uger, lige pludselig laver en video. Barcelona. Det var overdrivelse frem for forståelse. Nej, det er jo bare det er løgn. Det er overdrivelse frem for forståelse. Men jeg vil bare gerne forstå, nu bliver du ved med at sige, hvis der var andre. Hvem andre er der? Jeg spørger dig bare. Jeg spørger dig. Selvfølgelig er det, bror. Så vil du sige til mig, i den her verden... Så vil du sige til mig, jeg spørger dig. Du siger til mig, der er ikke nogen i den her verden, der laver samme video som jeg kender ham. Jeg kender dem ikke. Hvis du kender ham, så... Jamen, jeg kender ham heller ikke. Jeg ved, der er nogen, der gør. Jeg ved, der er nogen, der kommer efter, bror. Det er det, jeg siger til dig. Ergo, der er ikke noget at komme efter. Hvordan er det ikke noget at komme efter, når jeg siger til dig, der er... Du kan jo ikke nævne dem, bror. Du er lige meget, om jeg kan nævne dem, bror. Jeg står og siger til dig, der eksisterer. Nej, du tror ikke på noget, der ikke eksisterer. Du tror ikke på noget, der ikke eksisterer. Jeg skal bare lige vide, du tror ikke på noget, der ikke eksisterer, som du ser. Du har ikke set det med dine egne øjne. Du har ikke set det med dine egne øjne. Der er ikke nogen, der kan nævne det til dig, så du tror ikke på det. Altså, ja eller nej. Det jeg spurgte dig om. Ja, værsgo. Så hvis det er, når jeg siger til dig for eksempel, lad os sige, at jeg siger, det er sket for eksempel. Og du så siger til mig, hvordan er det sket? Jeg siger til dig, bror, jeg ved ikke, hvordan det er sket, men jeg ved, at det er sket. Vil du så tro på det, eller vil du ikke tro på det? Jeg vil jo tro på dig jo, for du er min shabab. Okay. Ja. Så når jeg siger til dig, så for eksempel, så nu... Men nu spørger du, kom med et eksempel, bror. Nu sidder vi og snakker fodbold. Jeg vil gerne have fakta. Men jeg siger til dig, det eksisterer i verden. Ja. Jeg har måske ikke set det selv. Jeg ved bare, det eksisterer i verden. Så derfor siger jeg til dig, er der nogle ting, du ved eksisterer i verden, men du har ikke set det selv. Jeg kan godt følge, hvad det er, du prøver at komme frem til. Jeg prøver faktisk at komme frem til, jeg prøver faktisk at komme til. Ja, nu tror du ikke på Gud, men du har ikke set ham. Du har ikke hørt ham. Du har ikke noget. Jamen, det er bare et eksempel. Det er et eksempel, men det er et godt eksempel, synes jeg. Fair nok, at du synes det, men min pointe er bare, i og med, at vi ikke kender andre end Lamine Yamal, der gør det der, så er det nok ikke højt nok niveau til, at det er relevant. Det var det, jeg siger. Du nævnte lige en. Altså Bellingham, eksempelvis, han var ude at sige, jeg kender kun et ord, remontada. Og så fik de den der mod Arsenal. Hvad så? Det passer ikke. Find det. Okay. Det passer ikke, find det. Okay, hvad sagde han så? Ja, bror, jeg har ikke hørt noget af det interview om Remontada. Han kan den klatter der også. Det vil man se. Ja. Sammenligner vi, hvad han siger til et interview med det, I snakker om? Nej, det er crazy, wallah. Han snakker bare for en kamp. Nej, shabab. Det er ikke det samme. Wallah, de postede det på deres Instagram. I er de sjoveste. Siger du til mig, at han bliver stillet spørgsmål af journalist og svarer? Det er det samme som, at jeg går ind på min Instagram og laver en movie. Vent. Du stiller spørgsmål og svarer dig. Du sagde lige før det der med Ronaldo, find mig en ny en. Ronaldo sagde, det går også til en post-interview. Det gjorde han. Nej, ikke nødvendigvis, bror. Det er 8-0. Nej. Det er 8-0. Det er lige nævnt til dig. Undskyld. Og så sagde du som at finde mig en ny. Han har lige fundet dig en ny. Men det er ikke det samme, shabab. Det er ikke det samme som Lamine Yamal gør. Det er jo ikke det samme, shabab. Der er forskel på at snakke til et interview, fordi en journalist spørger dig, og du bare går ind på Instagram og poster og siger, jeg boller alt og alle nu. Venlig. Så du siger til mig, vent. Nej, men det er rigtigt. Men sagde han ikke ind Portugal-kampen, ready for, jeg ved ikke hvad, og han blev bollet af Nuno Mendes. Hvordan er bollet 2-1? Massakre. Nej, han blev lukket, bror. Shabab, han blev lukket. Jamen, hvorfor er det? Hvorfor skal vi være delusional, Shabab? Så han ikke lukket fuldstændig. Så du siger til mig, når du påstår, at ingen Madrid-spiller postede på deres Instagram-profil eller Twitter, remontada klar efter Arsenal nederlaget, og så fik I smæk igen. Jeg vil gerne se... Jeg spørger dig. Ja, det passer ikke. Det passer ikke. Find en. Jeg vil gerne have, ergo ligesom Lamine Yamal, jeg skal have en Real Madrid-spiller, der har lavet et edit af ham selv, og skrev refocus. Nej, så fordi at han... Hvad er det, Lamine Yamal gør? Så fordi han er en young buck, og han har en editor til hans Instagram-profil, som redigerer nogle videoer til ham, ud fra de udsagn, som han selv kommer med, så er det lige pludselig anderledes, end når de spillere, de poster på Instagram eller Twitter.
og kommer med de her udsagn. Den eneste forskel er, at der er et edit. Er ham, der spiller fodbold og dribler folk. Den eneste forskel er, at det er naturligt, man tager et billede og skriver kampklar, bror. Men jeg sidder og laver en helt edit, og jeg ved ikke, hvad... Nej, venlig. Så vidste du, det du snakker om. Jeg finder det til dig. Jalla, find det. Jeg finder det til dig. Wallah, det er jo sindssygt, Wallah. Det er sindssygt, hvor bare så fast, I kan bare ikke se en af, Shabab. Wallah, er det så svært bare at sige, ved du, Wallah, fair nok. Vi har lige fundet sådan 3-4 videoer, ting. Det har jeg jo ikke, og så bror. manden siger til os, det er en video, jeg er ligeglad. Koran, manden han står og siger til os, manden står stadig og siger til os, I kan selv vurdere det. Manden står og siger til os, Barca-fans. Bror, en Real Madrid kan han selv gøre det, Wallah. Bror, hvad har vi sagt? Har vi ikke sagt, at jo, han gør det? Har vi ikke sagt det? Vi har jo sagt det. Så hvad er det, vi diskuterer? Vi diskuterer, at der er mange andre, der også gør det. Ikke i samme grad, det passer ikke. Ellers så havde folk jo hørt om det. Nu ikke i samme grad. Lige præcis. Bror, jeg overgår det. Wallah, I ved godt, hvad jeg snakker om. I ved, hvad jeg snakker om. I twister det. Nej, fordi bror, jeg twister ikke noget, bror. Jeg bliver bare forvirret over, hvad jeg skal vise dig, for du siger så det der, og så siger du det der, og så omformulerer du til det der, og så siger du det fjerde, og så siger du det femte. Hvad er det, vi skal finde til dig? Bror, jeg skal have... Okay. Vil du hvad du skal finde? Jeg skal finde til mig en fodboldspiller, der har været ude at snakke inden en kamp umotiveret. Om sin modstander. Det er bare det. Find det. Værsgo. Okay, jeg skal bare høre, før jeg finder noget. Ja. Du siger, at det aldrig er sket, udover Jamal. Wallah, bror, jeg ved ikke aldrig. Jeg er kun 24 år gammel. Men i den tid, jeg har set fodbold... Eller snakker vi kun Real Madrid lige nu? Nej, jeg kan ikke mindst det. Altså, jeg mindst det ikke. I må godt endelig rette mig, hvis jeg er falsk, Shabab. Nu var jeg så sikre. Abdallah, han sidder og led i 2-3 minutter nu. Så bare lige find, Shabab. Jeg sidder... Det er bare sige, efter det, du spørger. Et eksempel er jo for eksempel, han sidder til et interview, der handler om Kings League og snakker om, at Real Madrid er 20. Sig til mig det... Nej, han blev stillet spørgsmål. Hvad? Han blev spurgt. Han blev spurgt om et Kings League hold, og sagde, men er det ikke om Real Madrid? Og så sagde han, jo, de stjæler ligesom Real Madrid. Hvad blev han spurgt om, sagde du? Han blev spurgt, men ikke om Real Madrid. Hvad siger man så? Jo, svarer man så, ja, de stjæler ligesom Real Madrid? Det er lige meget. Det er lige meget, hvad man svarer. Det er lige meget, hvad man svarer. Det er jo ligegyldigt, hvad man svarer. Det er jo det samme som ham, der du siger til os interview. What the hell? Modtaget, Shabab. Wallah, det er sindssygt. Så I siger til mig, han ikke bare... Nej, vent, bror, jeg vil ikke hele tiden. Du skal også høre jo. Jeg svarer til dine ting, bror. Men du lytter jo ikke til, hvad vi står og siger. Sagde du ikke, at vi kunne tage et interview frem omkring Bellingham, fordi der er en, der har stillet ham et spørgsmål? Jo, men bror... Det er lige meget, om han stiller om Barcelona eller Remontada, han stiller ham et spørgsmål. Hvorimod det samme er det her jo. Man stiller ham et spørgsmål. Det er ham, der nævner Real Madrid. Det er ikke Amal, der nævner Real Madrid. Men lad mig ikke bare sige ja, Wallah. I stedet for at sige, ja, de stjæler ligesom Real Madrid. Det er jo ikke... Er det professionelt? Vent. Om det er professionelt, det er en helt anden snak. Okay. Nej, det er ikke professionelt. Det er jo bare det, jeg siger. Det er ikke professionelt. Havde en Real Madrid, som har sagt det samme, eller sagt det... Eller jeg tænker ikke på Real Madrid. Det gør det jo altid. Det ved vi ikke. Kan vi svare på, det ikke sket? Hver gang Madrid fans, eller ikke fans, det er løgn. Hver gang Madrid spiller, eller træner, eller noget, bliver spurgt af Barcelona, de siger bare, det har ikke noget med os at gøre. Hvorimod for eksempel Laporta, han elsker at snakke om Real Madrid. Jo, ligesom Perez. Perez har aldrig snakket om Barca. Wallah, find en. Find et sted, Perez, der snakker om Barca. Find det lige nu. Wallah, hvis jeg finder det nu, det er fint. Hvornår sidst du har været på internettet, dig? Altid. Er det rigtigt? Han snakkede om Nigeria. Det skete lige her. Det er jo en case, det er ikke det, der... Han nævner specifikt Barcelona. Ja, men fordi... Han snakker om Barcelona. Det er jo fordi, han bliver ind til Nigeria-casen. Hvorimod for eksempel, Laporta, han bliver spurgt, jamen, hvad hedder det, et eller andet, så siger han, ja, og by the way, Wallah, for mig, Pariset, det er et sted, hvor Real Madrid taber til Barcelona 5-0 hver dag. What? Hvorfor tænker du på Real Madrid? I går han var ude og snakke om Real Madrid eller Porta. Helt umotiveret. Og det er det, jeg siger til jer. Wallah, Mourinho, han har ret. I er obsessed. I vil ønske, I var Real Madrid. I vil ønske, I havde de Champions League. I vil ønske, I havde Liga-titler. Wallah, ja. Det er det jo. Altså, men hvad er det, der snakker om? Ikke jeg specifikt, selvfølgelig. Nej, nu snakker vi Barcelona. Du snakker om... Barcelona, lige præcis. Det passer ikke. Wallah, det passer jo. Jeg ved bare, der er en, der poster TikToks om Barcelona. Det er bare det, jeg ved. Og han er Real Madrid-fan. Ja, bror, men igen, jeg skal jo bare svare... Ja, det er fordi, hør. Min Real Madrids præsident, han er meget classy. Han snakker om Barcelona, så jeg skal være hans talerør. Til Laporta. Classy. Han er en fucking mafia. Det er han. Ja. Det er han, men han snakker om Barcelona. Forestil dig at sige, ja, vores præsident, han er mafia. Vi ved, han er korrupt. Det er, hvad det er. Jeg vil i hvert fald gerne komme videre. Yes. Det var et kæmpe sidespor. Billionerne gik højt. Jeg orkede det faktisk ikke engang. Jeg orker ikke at finde det. Jeg skal nok finde det til derefter. Jeg orker ikke at finde det nu. Jeg vil ikke bruge tid. Jeg vil ikke have folk til bare kigge på os. Folk skal ikke bare kigge på os, bro. Og så skal vi sidde og kigge på vores telefoner. Det orker jeg ikke. Det er også rigtigt. I hvert fald... Hvis Nabil er klar til at komme videre. Ikke helt endnu. 2 sekunder. Ja. I hvert fald. Hvad har vi mere at snakke om? Så kan vi komme tilbage til det her. Vi har...
City tabte også. City tabte. Så Laporta, han siger, Barcelona ud af det blå, ha? Ud af det blå. Barcelona has... Jeg tror ikke på det ud af det blå. Fabrizio. Jeg tror ikke på det ud af det blå. Okay, jeg ved, jeg kan bare ikke se, hvordan det her spørgsmål skulle blive stillet. Men i hvert fald, han siger, Barcelona has never bought a referee. Barca is generally not favored by referees. And we know they have forced Real Madrid all their lives. Okay? Umotiveret. Så 2 sekunder, og det er bare det der i forhold til obsession. Hele interviewet. Jeg prøver lige, Fabrizio, men 2 sekunder. Så bliver Xabi Alonso spurgt i dag. Hvad synes du om det, Laporta siger? Og så er det her med obsession og så videre. Hvad svarer Xabi Alonso, Real Madrids repræsentant, i det her scenarie? Jeg kan i hvert fald ikke lige finde det, Waller, sorry. Men i hvert fald, det der blev sagt, nu læste jeg det tidligere i dag, at basically, vi giver ikke et fuck for Laporta, siger, det vigtigste er, at man vinder på banen. Så det er bare det, jeg mener med obsession og ikke obsession. Og nu, færdige. Yes, vi er færdige. Jeg har landet. Jeg tænker ikke, der er noget svar tilbage fra Barcelonas repræsentanter her på bordet. Jo, vi kommer op, og jeg overgår bare at gøre det her nu. Jeg skal nok finde alt til dig, når vi er færdige herfra. Jeg overgår ikke til, at vi skal spille tiden for dem, der ser bare og kigger på. Nu har vi siddet i 5 minutter og bare kigget på vores telefoner. Yes. Så af respekt til jer, der sidder og lytter med og kigger på os. Jeg skal nok finde alt det her efter, det overgår jeg ikke. Eller I får det endda med, når vi kan redigere det. Jeg overgår bare ikke at gøre det herfra. Gør det. Shababs. Kom nu, Gør det. I sidder på jeres telefoner, lad os bare komme videre, Shababs. I hvert fald, jeg ved ikke, hvordan vi kommer hertil, Waller. Jeg ved det faktisk heller ikke. Men fuck det, undskyld. City tabte 2-0 på hjemmebane. Det var faktisk crazy. Og Holland starter ikke engang ind. Det er crazy. Jamen, jeg forstod heller ikke, det der måske han må have været skadet. Han sparede ham, ja. Jeg tror, han sparede til Leeds, og så stænkede han bare mod Leeds. Så det... Men det gik ikke mening at spare ham mod Leeds. Så du? Ja. Altså spare ham til Leeds. Til Leeds, jamen det er det, jeg mener. Nej, jeg sparer ham mod Leverkusen. Han sparer ham mod Leverkusen, så han kunne spille mod Leeds, og det var sådan, what? Jeg tror ikke bare, fordi jeg skal spille mod Leeds. Jeg tror bare, at manden har spillet så mange kampe. Han tænkte måske, det her det er en nem modstander. Ja. Hvad hedder det? Leverkusen, vi skal nok vinde over den. Ja, de har ikke været særlig gode. Ja. Og så endte det med at byde ham. Men de har heller ikke været dårlige. I hvert fald ikke Grimaldo, eller wow. Nej, Grimaldo har været god, men jeg mener, holdet generelt, de har ikke været det der. De har tabt nogle meget nemme kampe i år. Ja, Waller, det er de. Det var det fra den kamp, den dag, synes jeg. Så var vi nået til onsdag. Arsenal Bayern. Vi starter på de store. Jeg vil tage de små først. Lad os lytte det store. Lad os gøre det. Ja, altså, vi kan starte med et stort hold. Liverpool tabte 4-1 på hjemmebane, PSV. Det har jeg ikke glemt. Prøv at tænke på Liverpool, de er så shit i år, man ikke engang tænker, jeg glemmer helt at nævne, de tabte 4-1. Det var det første, jeg tænkte på, Waller. Nå, okay. De tabte 4-1 på hjemmebane. Fuck, det er bare pint, vi tabte til den, ved I godt det, Waller. Wallahi, det gør faktisk mere ondt, at vi tabte til dem, end at vi har mistet point mod alle de andre. Mener du det? Wallah, bror, fuck, det er pinligt. De er jo kriseramt. Ja, det er de, Wallah. Jamen, jeg ved ikke, hvad der foregår med dem. Salah spiller ikke i dag, for eksempel. Men se, hvor godt de spiller det. Altså, nu så jeg ikke kampen, men de vinder jo. Ja. De vinder jo, så jeg tror, det der, vi snakker om, jeg tror, du kom ind på det. Her for nylig, det der med, at jeg tror det var dig. Du kom ind på det her med, at, jamen, jeg tror bare, det... Ikke glemt det dag. At det der med Diego Jota, det der med Diego Jota, det har virkelig påvirket. Jamen, det tror jeg. Det tror jeg. Det var jo hans bedste ven. Præcis. Ja. Vi har lidt uro i studiet i dag. Ja, man. Vores gæst, han er ved at få psykose. Så... Så I kampen? Hvad? Så I kampen Liverpool-PSV? Nej, bror, du nævnte den kamp, folk så. Ja, det... Hvorfor? Der er ikke nogen, der så den kamp. Det tænkte jeg heller. Det var jo Arsenal-Bayern, jeg tror. Præcis. Ja, præcis. Og så vandt Real Madrid også 4-3. I var ved at bottle det hele. Ja, vi førte 4-1, så jeg tænker ikke, vi burde være ved at bottle noget. Ved at bottle det hele. I fører 4-1, som du siger. Inden kampen 4-3. Og så de sidste par minutter, der var I også presset. Ja, ikke så presset igen. De fik ikke sådan en stor sejr som sådan. Men altså, det var en god kamp, og man kunne virkelig se, at vi manglede noget forsvar. Efter Asensio røg for skade, eller i 73 minutter, han blev skiftet ud, så havde vi 0 central backs. Og det var også der, vi inkasserede 2 mål. Så ja. Ja, så i min bog, jeg vil sige, at det var tættere kamp, og det var ikke et kønt resultat, men det er ikke fordi, den var farlig på noget tidspunkt, føler jeg. Altså, jeg var sikker, at vi vil vinde og ende som sejrene, uanset hvornår. Okay. Yes. Ja, så var der også været PSG, vandt over Tottenham. 5-3. Ja, det var en meget god kamp. Ja, meget, meget god kamp. Det var tæt på, faktisk. Så I kampen?
Nej, ikke helt. Jeg så highlights, det var ligesom en FIFA-kamp. Og så desværre til sidst, du ved det der, 80. minut, så vælger jeg FIFA. Enten den ene eller den anden kommer til at flække. Og så, det er altid sådan, præcis. Jeg ved i hvert fald, at Vitinha havde en forrygende kamp. Jeg så lige hans mål. Finesse plus. Helt op i krydset. Ja, Finesse plus. Han er vanvittig, Wallah. Havde du ham ikke også i din FPL? Jo, det tror jeg. Altså, når du med FPL, du med Champions League. Ja, undskyld. Ja, fantasy. Hvad skal vi kalde den egentlig? Fantasy. Bare fantasy. Ja, fantasy Champions. Der er bare Champions League, gerne. Ja, lige præcis. I din Champions. Ja, lige præcis. Hvem er Arsenal Bayern? Det er en 3, det er. Ja. Det er en 3. Du var bagud. Du så kampen, jeg så den ikke. Hvad synes du om kampen? Wow. Arsenal lige pt. Verdens bedste fodboldhold. Okay, du vil give dem 100%, den titel. 100% de får den. Jeg kan ikke forestille mig, hvem der ellers skulle have den. Nej, det er fint. Wow. Så du kampen? Ja. Hvad synes du om kampen? Så noget af kampen. Eller hvad gør jeg egentlig det? Eller jeg ved faktisk ikke, men jeg så den kamp faktisk. Jeg tror faktisk ikke, jeg så noget. Nå, okay, du så bare lige en pause. Det var ligegyldigt for mig. Der var ikke nogen vigtige kampe for mig. Nej. Ja, altså jeg så bare, at der stod 1-1, og så vandt de 3-1. Og så tænkte jeg bare, der er i chok. Jeg så det 3. mål, Neuer han lavede en kæmpe stinker. Ja. Kæmpe, han troede, at det var 2012 Neuer. Ja, men det var også... Han timede den fuldstændig. Det er også Martinelli, bror, han løber imod. Men det var også godt taget med. Ja, Martinelli. Han slår den med præcis, ja. Martinelli, han er god til det der med at stikke af fra målmanden. Vi så det også mod Chelsea. Jeg tror 2 år siden eller sådan noget. Det er hans trademark, det der med lige at lige komme forbi målmanden. Ja. Si, vi skal Barca, vi skal Catalonia. Nej, bare nej. Men jeg er altså enig med Wallah. Arsenal lige pt. Det er nok det bedste hold, der er i Europa. De har lige stået 1-1 mod Chelsea. Ja. Kampen er lige blevet færdig. Med 10 mand, det er lidt skuffende resultat, vil jeg sige så der her. Det er det. Men Chelsea er også brandvarmlinjen. Jeg vil sige, pt. Der har de det bedste angreb. Hvem har det? Chelsea. Bedre end Bayern. Altså sådan, det bedste angreb. Premier League, eller... Ja, bare generelt. Generelt? Ja, i verden lige nu. Det i hvert fald det hold, der i Premier League i hvert fald, der er det hold, der skaber flere chancer. Okay. Det vidste jeg ikke. Det vidste jeg heller ikke, Wallah. Det minder mig bare om, at det er Arsenal, der har det bedste angreb. Jeg synes ikke, det er det bedste forsvar. Det er også det bedste forsvar. Altså, hvis vi tjekker, hvem der har scoret flest mål i Premier League. Ja. Altså, jeg vil ikke give den til Bayern, så der har. Altså, bedste angreb. Ja, bror, Bayern, er det ikke dem, der har scoret flest mål i verden? Det ved jeg ikke. Det var næsten... Ja, men igen, Bundesliga. Ja, okay. Snakker vi chancer skabt, eller snakker vi mål scoret? Måske en blanding af begge. Ja, en blanding af begge. Jeg vil sige, det er det varmeste angreb lige nu. Hvem vil I sige har et varmere angreb, hvis vi skal sætte dem op imod hinanden? Altså, jeg har lige nævnt Arsenal, fordi Arsenal har scoret flere mål end Chelsea. Ja, men jeg tror 80% af deres mål er på dødbolde, hvis jeg skal være fuldstændig ærlig. Ja, men det er jo stadig... Det er jo ikke et angreb. Det er jo et angreb, og det er en chance at skabe, hvis du har et dødbold og lægger den ind. Det er jo også en chance. Ja, men altså, jeg kan godt følge op. Det er derfor, jeg spørger dig, hvad er det, du mener? Nå, men jeg snakker om angreb. Altså, angrebsspillere, der spiller op i angrebet. Lige trio, for eksempel, ligesom MSN. Ja, præcis. Okay, fair nok. Præcis, farligste trio. Men jeg føler bare, at Chelsea, de har engang angriber på. De spiller med João Pedro. Præcis, ja. Men det er fordi, de har så bred en trup, ikke? Du ved aldrig, hvad Pedro Neto spiller forrygende lige nu. Ja, det er rigtigt. Du har João Pedro... Ja. Han er on and off. Du har Estevao, der spiller forrygende. Du har, hvad hedder han? Jeg ved, hvad fanden hedder han? Ham, der spiller... Enzo Fernandez, der spiller fantastisk fodbold. Caicedo, han er med på den defensive måde, men han er også med til at angribe, du ved. Så ja. Jeg vil sige, det er det farligste hold at skulle forsvare imod lige pt. Altså, hvis man skulle... Jeg har fundet, at åbenbart Liverpool has created the most chances as a team. Det er crazy. Men det er også fordi, grund til, at jeg fandt det er fordi, Chelsea har scoret den 4. mest i ligaen, bror. 4. mest, så det giver jo mening for mig, at du scorer 4. mest. Men du er med den der... Jeg forstår godt det der med chancer, men scorer jo ikke altid på chancer. Men jeg vil dog sige, fordi for eksempel, City har jo godt angreb, bror. Det var Holland. Ja, og Holland har ikke talt med. Okay, det er udelukket. Det er udelukket, de er stadig 4.
De er stadig fjerde. Ja, den der har scoret flest, det er jo City. Og det er på grund af Holland. Ja, så den har jeg kottet af. Ja, for det er jo ikke det er angrebet. ikke angrebet, det er angriberen. Ja, men angriberen, ja. Ja. Arsenal har flere mål. Chelsea har næsten lige så mange mål som United, bror. Nej. Jo, så det er derfor, jeg prøver Men jeg tror, men igen, Abdallah snakker bare om... Hvem stiller op med det stærkeste angreb? Hvis du skulle forsvare imod, det er det, jeg så er det noget andet, bror. Så vil jeg hellere forsvare imod Chelsea frem for Arsenal. Det vil jeg hellere. Ja, bror. Ja. Bollede os 3-0. Sagt. Bror, de bollede 10 mand, bror, fra start af. Okay, men hvis vi spiller mod Arsenal, jeg spørger om, hvis vi spiller mod Arsenal... Det bliver sikkert. Tror du det? Ja, bror, det tror jeg da. Det tror jeg da, selvfølgelig vil det. Men spørgsmålet, hvilken trio bliver du mest bange for? Bund ærligt. Ja, altså... Vil det være Neto, Estevao, João Pedro, eller vil det være... Hvem har de? Saka, Gyökeres og Martinelli. Eller så har jeg været eller Trossard. Ja, jeg vil være for Arsenal. Nej, mere end... Ja, det er bare navne, Shabab. Ja, det er ikke så meget det forestiller lige nu. Neto tager Saka. Jamen, det er ikke så meget det. Du skal også huske på måden, de spiller på. Ja. Jeg har aldrig set et hold komme ind med så meget energi mod os, som Chelsea. Forstår du? Ja. De presser os højt. Der var højt pres, deres angriber var helt til flyskær. Og det tror jeg bare ikke, du oplever med Arsenal. Det tror jeg også, Waller. Det tror jeg godt, det kan ske. Men jeg tror også tænke på, at midtbanen gør også rigtig meget. Midtbanen gør, du nævnte jo selv Caicedo og Enzo Fernandez. Bror, så kan vi også godt nævne en af de måske bedste centrale defensive midt lige nu. Det er også Declan Rice, bror. Det er det. Der er Ødegaard, der er Zubimendi, der er Merino. Bror, vi kan fortsætte med så mange. Men I nævner det til mig, hvad? 3. Men altså, igen, jeg forstår, jeg ved jo ikke, hvor Abdallah, jeg forstår heller ikke, hvor argument, jeg ved godt, hvad du mener. Jeg forstår også godt, hvad du mener. Men det er bare, hvilke parametre baserer du det på? Ja, fordi, jeg ved, baseret på måden, de spiller på. Okay. Det er bare sådan. Fordi for eksempel... Det er ikke fordi, det er et fact. Det er mere en observering. Fair. Okay. Og som sagt, det kan godt være, de er dårlige. Eller, hvor ligger de nu, Chelsea? De ligger på andenpladsen, ikke? Jeg tror ikke, de vinder. Hvad hedder det? Nej, det er tredjepladsen. Jeg tror ikke, de vinder, Premier League. Det tror jeg ikke. Jeg tror, den ligger mellem Arsenal eller City. Jeg tror faktisk, den er 100% Arsenal. Tror du, den er lukket allerede, eller? Jeg håber, det er en Arsenal, som sagt. Det er 5 point foran. Men nummer 2. Men City, bror. Du skal aldrig undervurdere City, bror. Det gør jeg. Bror, jeg undervurderer City. Slet ikke. Men jeg overvurderer måske bare Arsenal. Jeg overvurderer bare Arsenal. Jeg kan ikke forestille mig, at den måde, de har spillet på lige nu, at de bare skal bottle det hele til sidst, selvom de gør det hvert år. Men se her, 1-1 mod Chelsea og mod Chiman. Det synes jeg er okay. Det er okay. Du skal tænke på, det er røde kort, det kom jo hvornår? Det kom i 38. minut, bror. Ja. Så det havde en hel halvleg. Ja. Lidt over en halvleg. Ja. En halvleg 5 minutter. En halvleg 10 minutter, kan man bare sige. Løse. Ja, okay, en halvleg ved jeg, at de har jo som minimum. Okay. Bror, jeg kan stadig forestille mig, bror, at det er noget, de er tilfredse med. De var jo også bagud, kan du se. Ja. Så hvis det nu var, at de ikke fik et rødt kort, Chelsea, så tror jeg, at Chelsea har vundet. Så jeg tror, de er rigtig glade for, at de har fået den her udgjort, den her. Jamen, og det er det, jeg står og siger til dig, altså. Nu siger du det der med at Arsenal, den er hjemme. Det tror jeg bare ikke. Okay, bror, hvem er andenplads? Andenplads til City. Og kun 5 point? 5 points forskel. Det er ikke meget 5 point. Nej, det er også det, jeg siger, at måske har jeg overvurderet. Jeg undervurderer ikke City. Jeg har måske overvurderet. Du tror på City, du tror bare så meget på Arsenal. Ja, jeg kan ikke forestille mig, at du har så godt et forsvar lige nu. At subhanallah, hele det hold bliver skadet. Det tror jeg bare ikke kan ske. Hvis de spiller så godt lige nu, det var noget andet, hvis vi har spillet i 2 måneder, vi er september måned. Jeg har ikke sagt det der. Wallah, det er juli om lidt. Vi er nået til december måned, Shabab. Det er gået et halvt år af sæsonen. Så hvis de spotter den nu, skørt. Og de har også consistency i år. Altså, det er ikke sådan, de spiller godt i 3 uger, så de har virkelig været gode til sæson. Og når de har smidt point, så har det været sådan noget uopmærksomhed. For eksempel Sunderland, lige opmærksomhed der til sidst. Ja, store hold. Hold, der har været med i top 4. Jeg synes stadig, den er meget farlig. Fordi igen, City jeg kan ikke se, hvem der skal vinde over City. Det er sådan noget, det der har været med City i år, det er sådan noget, ikke lige pludselig, så taber de bare mod sådan et hold, hvor man bare tænker, at de kommer til at massakre dem. Ja, rigtigt. Og det er det, der er underligt. City? Ja, City. Ja, bror. Så hvorfor skulle Arsenal så ikke kunne vinde? Jamen, har de spillet mod hinanden? Jeg tror, Arsenal vinder. Ja, det tror jeg tror, de vandt den. Nej, det var 1-1. Det er rigtigt, det var 1-1. Holland scorede, og så scorede Arsenal helt til sidst. Og Martinelli, ja. Ja, lige præcis. Så 89 minutter, tror jeg. Ja, 1-1, det er rigtigt. Ja, hvad tror I Arsenal løber med i år, hvis I har en holdning til det? Jeg har hørt nogle mennesker sige triple over. Nej, det er crazy. Jeg tror kun, de vinder. Kig også, man.
Nej, bror. Jeg tror kun og det var et hot udelukkende, take, at de vinder. som jeg ikke selv troede på. Okay, fair nok. Ja, det er et hot take, jeg ikke selv, jeg selv ikke troede på. Og også til jer, der troede, at United også vil vinde Premier League. Hvor er det helt væk, Wallah. Kan I ikke høre på min næste hot take, jeg siger triple. Ja, en triple. Hvad indgår Arsenal med triple også? Det indgår også, at I vinder Premier League. Tror I selv, at United vinder Premier League, Wallah? Så ikke ring til mig og sig til mig. Ja, Wallah, folk ring til mig og sige, Wallah, I er helt væk, Wallah. Efter United top, det er crazy, Wallah. Det er lidt. Saha, Wallah. Men det er fint nok. Altså, jeg ser dem igen. I ved godt, det er ikke fordi, jeg er Arsenal hater, men jeg stoler bare ikke på dem. Jeg tror sgu, de måske går med League-koppen, Wallah. Nej, jeg tror, de får... Jeg håber, de får Premier League. Jeg tror, de får stort trofæ i år. Men de får ikke andet end det. Jeg tror ikke, de får Champions League. Overhovedet ikke. Hvem er favoritter for Champions League nu hvor Bayern tabte, Wallah? Stadig Bayern. Det er det, der er crazy. Stadig Bayern og PSG også. Fordi de tabte ikke bare. Nej, de blev klappet blussinger. Ja. Men jeg ved det ikke. Jeg tror bare ikke, de vil kunne gøre det igen mod Barca, Real Madrid, PSG. Jeg tror, PSG de spiser dem levende. Ja, det kan godt være, fordi PSG har også... Fordi vi skal også synes, PSG, grunden til, at de har været underwhelming, og de har manglet deres stjernespillere. Dembele har været skadet rigtig meget, Due har været skadet. Kvara, han er god, men man kan mærke, at han mangler sine 2 gamle. Hvor man de ligger på førstepladsen, de spiller med deres andet hold. Andenpladsen. Andenpladsen. Arsenal har tabt en kamp. Nej, jeg snakker om i ligaen. Ja, altså. Gør de stadig det? Men det er igen, det er bare det ligaen. Ja, men forstå mig ret, de spiller... det er så... Om de spiller med deres 5. hold. Wallah, om de spiller med deres 5. hold i Ligue 1, de vil slet ikke nummer 1. Tror du det? Ja, bror. Hvad mener du, bror? Hold op. Jeg tror du snakker om Champions League, bror. Hvis jeg snakker PSG, vi snakker kun Champions League. Man kan ikke snakke andet. Du kan ikke snakke Ligue 1, bror. Glem det der, Wallah. Selv Ronaldo står og sagde, bror, at Saudi Super League, bror, er bedre. Og det tror jeg også på, Wallah. Altså, Neymar sagde det også. Så nu men jeg tror, jeg godt give ham. Jeg kan godt give ham nu. Men hvad synes I om nu? Wallah, også dengang MSN var der. Nu MSN. Da Mbappé stadig var i PSG, Wallah, jeg synes stadig, det var Saudi League. Bror, de havde de største spillere, bror. Du kunne ikke vide, om du Al-Hilal skulle vinde, Al-Nasser, Al-Ittihad, jeg ved ikke hvad, Khaya. Jamen, altså, det viser jo... Altså, bare fordi der er mange dårlige, der dyster mod hinanden, og de har det svært mod hinanden, det betyder ikke, at en liga, hvor der er nogen, der er bedre, og så er der bare et hold, der er suverænt, at det er nemmere liga. Hvor tror jeg, Anders vil ende i ligaen? Det er det der, King. Venlig. Så når eksempelvis, lad os bare tage arbejde, ikke? Og du har de største varehus, der dyster mod hinanden, kontinuerligt dem, der ligger nummer 1, 2, 3, okay? Mm-hmm. De er en liga for sig selv. Så har du en liga, hvor du har 10 varehus, der er meget tæt op. 10 varehus, der er meget tæt af hinanden, og så har du shit med hinanden. Så dyster alle i hver deres liga om, hvem der skal være den bedste. Så siger du til mig, at fordi at lad os sige, eksempelvis hans butik, Storcenter Nord, er langt bedre end... Den er næsten med i eliten, men den er ikke med i eliten. Den er lige hernede, forstår du? Så den dyster mod dem her i mellemklassen. Bro, jeg tror ikke, du kan bruge det her eksempel, bro. Fordi du har selv valgt som varehus at være shit. Du har måske ikke selv valgt det, men hvorimod PSG har ikke valgt, hvor de spiller hen. Jamen, det er jo forskellige ting her. Men se, hvis vi tager alle holdene, der spiller i den Saudi-liga. Nej, glem det. I den franske liga. Og sætter den op imod dem, der spiller i den saudiarabiske liga. Siger du til mig, at kvaliteten på i den saudiarabiske liga er bedre end den franske? Jeg vil sige, og så pæl lige, hvad hedder det, PSG ud. Ja. De er ikke med i min ligning, bror. Som sagt, de er ikke med i min ligning. Så du vil stadig sige, at saudiarabiske liga, kvaliteterne her er bedre end... Der er flere klubber, bror, der, som kan vinde den her saudiarabiske liga. Hvorimod der er der kun én, der kan vinde det. Jeg tror, Ronaldos argument, det var ikke, at det var en bedre kvalitetsliga, ligesom det vi... Du snakker europæisk, jeg tror, det er nok bedre, jeg tror, han snakker competitive, du ved. Hvorfor en liga er mest konkurrencedygtig. Okay. Fordi det er jo ligesom, bror, for eksempel en liga her, jeg kunne aldrig nogensinde finde på at se en Bundesliga. Ja. Jeg vil hellere hænge mig selv. Bare vinder den alligevel. Hvor mener du med, var der Bremen, man, hele vejen? Hvad de gør, og så de vandt, du måske været 0-9. Ja, bror, jeg kunne aldrig nogensinde finde på at se en Bundesliga. Spiller de overhovedet stadig? Men nu hvor vi snakker om Ronaldo, ikke? Så er jeg også, hvad han sagde her for 2 uger siden. Det er nemmere at skrue mål i La Liga, end der i Saudi. Bror, man har shit, bror. Man har ikke shit, bror. Bror, man har blevet dululu. Jeg tror bare, Mohammed bin Salman, bror, han har sagt til ham, hvad skulle jeg sige? Bror, han har blevet skør, bror. Ja, jeg tror bare, det er den der varme, det er den der arabiske varme, bror. Den er ikke sund for ham. Bror, det er crazy at sige sådan. Ja, bror, så det er det faktisk. Og ved du, hvorfor han siger det, bror? Fordi han er blevet gammel, han er blevet langsom, han kan ikke skrue, som han plejer at gøre det før. Og derfor er det svært. Forstår du? Så derfor er det svært for ham. Ergo hele verden det shit. Udover der, hvor han er. Lad os gå, Cristiano. Så det der med, at han gav en eller anden en albu, rødt kort, og hvad fanden ved jeg?
Hvad handlede det om? Så meget lidt af det. Basically, han fik rødt kort i Nations League. Det burde give 2 dages karantæne. FIFA har været inde og kunne give ham en dag, så han kan spille VM. Fordi du skal tænke på, hvis han fik den, så måtte han ikke spille den første VM-kamp. Det er niches noget. Ja, bror, jeg synes, du ved, hvor det giver mening, wallah. Hvad skal jeg sige til dig? Reglerne, så for pengenes skyld. Ikke for pengenes skyld. Jeg tror, bror, de har gjort det samme for Messi, wallah. Wallahi, de har gjort det samme for Messi. Og det er ikke for at sidde og sige, at Messi er korruptet. Wallahi, de har gjort det samme for Messi, bror. Hvis det Messi sidste VM... Det kan vi ikke vide, før det sker. Nej, men det er jo det. Men bror, lad mig give dig et eksempel. Og det understreger, det er ikke rage bait, det er ikke fordi, jeg prøver... Den er her. Jeg tror bare det. Nej, jeg skal bruge den. Jeg tror bare, han... Han var væk i munden, det er derfor, jeg tror den. Men i hvert fald, et eksempel. Argentina mod Holland i VM. Der var et tidspunkt... Der var et tidspunkt, Holland mod Argentina, hvor at Messi havde gult, og så var bolden op i luften, og så gjorde han så med hånden. Ja, det er jo normalt gult, men han fik ikke noget. Ja. Og det er bare det. Og igen, jeg siger ikke, han burde der få rødt og bla bla. Men jeg tror oprigtigt, fordi det var Lionel Messi, der var ikke nogen snak om det. Men folk, de gik ud og sagde, det er normalt gult, man må ikke bruge hånden, fordi det var obvious, han brugt hånden. Ja. Så igen, jeg synes, dem, der brokker sig over det med Ronaldo, bror, de er typisk, det er så nok Messi-fans, hvor det samme også er sket før. I sidste ende, det er ikke fordi, det er... Altså, jeg er pisse ligeglad. Jeg ved godt, du ikke jeg er pisse ligeglad. Det er mærkeligt, bror, hvis man oprigtigt... Ronaldo, han er washed. Nej, Wallah, det er han ikke, Wallah. Han er washed. Så der har han lavet taxaspark. Hvordan så? Hvad er han nu? 40 år eller sådan noget? 41? Er han 41? Ja, det tror jeg. Lavet taxaspark. Nej, han er 40, undskyld. Han er 19... Hvornår er han fedt om det? 1986, tror jeg. Ja, det ved det ikke. 41. Men i hvert fald, bror, det er crazy, bror. Det er sygt. Og det var for samme højde som mod Juve. Ja. Wallah, men den er blevet slået jo. Den der rekord. Ja, er McTominay. Ja. Han er den, der har det længste. Det er også bare... Forestil dig. Og mod McTominay mod Danmark. Han slår en verdensrekord. Ja. På saksespark. Ja, højeste saksespark. Det er sindssygt. Tror I, Danmark ryger videre? Det bliver spændende at se. Vi har snakket om det før, men tror I, de ryger videre? Altså, jeg ved jo ikke, hvem er det? Ved vi sådan, hvis de vinder Nordmakedonien. hvem skal de så spille mod efter? Ved man det? Nej, de skal jo også vinde. Men hvem er de to, de kan spille mod? Irland, og så kan jeg huske den anden. Okay. Så det kommer an på, hvem det andet hold. Fordi Italien er jo heller ikke kvalificeret. Jeg ved jo ikke, om de skal mod hvem, fordi så er de færdige. Jeg tror faktisk, det var det. Var det Italien? Jeg tror, det var Irland. Ja, de er færdige. Men mindre de taber mod Irland, så skal vi spille mod Irland. Og Italien har ikke været så god som. Det er rigtigt, det er jeg godt følger. Ja, lad os nu se, hvad vores danske shabab, de stiller op. Men ja, er der mere? Tænker vi er kommet ind på det hele, eller? Altså, jeg synes, vi er kommet ind på det hele. Der er selvfølgelig sket lidt den her uge. Hvad hedder det? City var lige ved at bottle. Ja. Foden er tilbage, skruer 2 mål. Det er som om, at han har ved at genfinde sin form. Mod det er rigtig Leeds. Godt. Ja, jeg ved godt, det er bare mod Leeds, true. Men det er jo stadigvæk, at der er en, der stepper op, når Haaland ikke kan. For det er det, de har manglet før. De har manglet en, der kan gå ind og gøre et eller andet, når Haaland er lidt rushed. Det har han været de sidste 2-3 kampe. Hvad har vi at sige om Tottenham? Tottenham, bror, de er bare shit. What do we say when we say Tottenham? Shit. Altså... Der er ikke så meget at sige. Nej, wallah. Jeg synes, Tottenham, det er virkelig, virkelig et meget, meget elendigt hold. Jeg tror, vi blev snydt af, hvordan de præsterede i Supercup-finalen mod PSG. Jeg tror, rigtig mange var sådan, Thomas Frank og alt det der hype, du så også, yani. For eksempel Ibo, han nævnte også, at jeg tror, de ender 5. plads og sådan noget ting. Og jeg blamer ham ikke. De vandt jo også deres første Premier League-kamp, sådan stensikkert. Det har bare været shit siden. Og jeg tror bare, de er ved at blive exposed for det hold, de oprigtigt er. Det er det samme hold som Arndt. Jeg tror, Frank kan blive fyret. Ja, det tror jeg sgu også. De tabte jo her for... Tabte 2-0 på hjemmebane mod Fulham. Det er 2-1. Det er 2-1, ja. Det er 2-1. Men igen, på den anden side, så synes jeg stadig, det er ikke Thomas Franks skyld, fordi nu så jeg statsene, det er fordi, jeg følger en Tottenham-fan på YouTube, in their expressions, sjoveste, hver gang de taber, jeg går ind og ser hans video, hvor de havde 27 skud, 2 på mål. Så det viser også bare, at der er et eller andet galt med deres offensiv. 27 skud. 27 eller 17. Ret mig selvfølgelig, hvis jeg tager fejl. Men det er også bare det, ja, altså, det er virkelig, virkelig meget bra. Altså, og det viser også bare, okay, men det er jo ikke Thomas Rands skyld, så der har, at de ikke kan finde ud af det. Det er jo ikke hans skyld. Har du den, eller? Ja. Nej, det var noget andet. Det var, hvem Danmark så med efter. Det var Tjekkiet eller Irland på udebane. Irland udebane, de har skøre fans, de der. Altså, noget, jeg synes er sindssygt. Ikke også? Nu sidder jeg bare lige og kigger på det. Du ved, sidste pladsen
i Real Madrid, det er jo de her i La Liga, det er de her Jeg tænkte lige i Real Madrid. Ja. Real Oviedo eller sådan noget, og de har 9 point. Ja, de lige rykker op. Sidste pladsen i Premier League, det er Wolves. Wow. Og ved du her, Et point, ja. de har 2 point. Hvordan kan man spille så mange kampe? Hvordan kan man spille 13 kampe og kun få 2 point? For Waller Wolves, de er faktisk bare shit. Det er de bare virkelig bra. Check. Jamen gutter, Jeg tænker, det var det. Jeg tænker, det var det. Beklager, det er lidt kaotisk episode, men sådan er det, når man har... Men lige gutterne. Hvad så? Jeg synes, vi fik rigtig god feedback på det, der vi lavede. Mig og Ibo. Med FIFA vores rating. FIFA-rating. Voilà. Azar. Nå. Jeg synes, at vi lige skal diskutere jeres kort. Og hvor I vil sætte jer selv. Hvad siger I til det? Er I friske på det? Jeg er frisk. Stærkt. Er du frisk? Hvem vil gerne starte? Tænker at lægge ud i dig. Det kan jeg godt. Jeg spiller central midt, Aywa. Ja. og som pace, så vil jeg give mig selv... jeg vil give mig selv nok... Ikke tage udgangspunkt i nu. Nej. Udgangspunkt i, at Tag du ud regner som professionel Team fodboldspiller. of the Year, som vi snakker om. Ja, jeg vil nok stadig lægge mig selv på 1,75. Okay. Meget Pace. realistisk. Så lidt hurtigere end Pedri, fordi han er jo Sådan der. 73. Ah? Hvad? Lidt hurtigere end Pedri, fordi han er jo 73. Ja. Okay. Vi snakker... Altså, Ja, normale Team of kort, the- nej. Nej, okay. Vi snakker... I sagde som en Team of the Year. Ja, okay, fair. Ja, 75. Okay. Og skud, der vil jeg lægge den på 80. Okay, ja. Ja. Og så vil jeg lægge den på... Hvad er det efter det? Afleveringer. Det er afleveringer, ja. Afleveringer, der vil jeg lægge mig selv på 95. Ro. Ja, det er en midtbanespiller. Du kan også slå de der lange bolde, eller hvad? Ja. Var du god til det? Ja. Stærk. Og stikningen. Okay, den er langs. Yes. Og hvad kommer efter det? Dribling. Dribling, der vil jeg lægge på 90. Kwanza el dribler. Jeg har set ham drible. Jeg kan forestille mig, at du har god boldkontroller. Og så hvad kommer efter? Forsvar. Forsvar, der vil jeg nok sige, at jeg ligger på en stabil 80'er. Stabil 80'er. Ja, men jeg kan godt takle. Fysik, der ligger jeg på en 60. Okay. Ja, okay. Så forsvarsmæssigt, det er typisk sådan noget som det er hovedstød, defensive awareness, bolderobring. Det er nok ikke hovedstød, Tacklinger. Nej, altså, du kan det er ikke springstyrke. Jeg kan godt bruge hovedet, det er jo. Springstyrke, Ikke springstyrke. det er ved fysikken. Ja. Men du kan godt finde ud af at bruge hovedet, Altså, jeg kan bruge hovedet. hvis bolden rammer. Ja. Stærkt. Ja. Okay. Og så defensive awareness, du ved, sådan, du ved, hvad der foregår rundt Spilforståelse. omkring dig. Spilforståelse, ja. Jeg tror, spilforståelse ligger i... Det spiller ved afleveringer, men... Men jeg forstår, hvad du mener, bolderum med spilforståelse. Ja, præcis. Ja, der er det lidt 80. Stærkt. Det ligger også med glidtacklinger, det ligger også med Hvad giver du overall rating? Overall rating, efter alt det, jeg lige har stået og sagt, så rammer vi med en Team of the Year kort, så rammer Kwanza 94. Vildt kort, så det kan jeg godt pakke. Som midtbanespiller. Okay. Stærkt. Så giv mig også en Hunter. Nu nævnte men vil du give dig selv Playstart Plus? Det Nej. nævnte de ikke. Ja, Playstart Plus. Jeg vil nok give mig selv den der trekant. Okay, ja. Okay, Den der... ping pass. Ping pass. Ja. Ja. Okay, den Jeg har aldrig lavet en til dig. den fik jeg... Ja, men jeg har aldrig lavet en til dig. Bruiser, ikke? Ja. Det giver god mening, den tror jeg. 100% bruiser. 100% Det er den, jeg lavede til dig. Hvad giver du Ibo? Ibo... Jeg havde nok jeg givet ham R1. ved faktisk ikke, hvad jeg gav ham faktisk, for helt ærligt. Fair. Jeg tror, det er den der er det er jo. Den der... Jeg ved, han bare kan løbe. Og jeg tror, du skal fange ham nu, bror. Jeg tror, du skal fange ham nu. Kom her, dig. Mwah. King, jeg tror, du skal fange ham lige nu. Ja, Wallah, inden han tager fat i den der. Ja, tak. Og ikke sådan der er det. Oj. Er du okay? Nej, bror. Du har flækket ham, Wallah. Se nu, han vil gå tilbage. Så ja. Der er Ikke Nabs, sige når der. Nabs, hvad... Du er målmand. Vi ved jo positionen. Jamen, Målmand. central bak. Nå, Ja, okay. sure. Jeg havde en kamp i central bak, jeg er faktisk stabil nok der. Til 2 sekunder. Og bror, jeg er bare bange for at tage kameraet og Så er vi alt. på ham. Ja. Baba. Wallah, jeg kan ikke stole på at sidde og så der. Det kan Ja, jeg bro, det kan jeg godt. Så der skynder os. ikke. Ja. Målmand, selvfølgelig.
jeg havde Så givet er mig der selv... jo, der er jo også nogle andre. Ja, så der er diving. Ja. Det er hop, der er jeg... Altså, det er min spidskompetence. Okay. Jeg hopper, bror. Asfalt, grus, det hele. Følelsesløst plejer jeg kalde mig i min prime. Okay. Fordi jeg var pisse ligeglad. Der giver jeg mig selv 97. Okay, stærkt. Handling, 72. Jeg var fucking dårlig til at gribe bolden. Okay. Ja, det var sådan, at den kom, du var tv-redninger. Okay. Så selv hvis den kom her, jeg lavede sådan. Selvom det ikke kom med på mig. Bare så du så i ved fast ud lidt. Okay, så du skaber... Ja, så du redder den, ja. men du skaber en farlig situation efterfølgende. Okay. Men det ser godt ud, hvis den går. Går den, så går den. Kan I følge mig? Så 72 på den, og det er selvfølgelig min team of the year her. Så har vi spark. Ja, wallah. Du skulle have sådan en som mig til at komme og sparke. 58, bror. Ja, jeg plejede at have folk, du med centralbakken, han plejede til at komme tilbage og så sparke for mig. Jeg kunne slet ikke finde ud af med benene. Jeg tror, det er derfor, at jeg også bare indså i en tidlig alder, at jeg skal ikke spille fodbold med mig. Fordi især så blev spillet lidt mere teknisk, og man skulle bruge sine fødder, og man skulle spille bolden og sådan nogle ting. Okay. Det skal bare lige vide, at jeg laver jo icons-kort her. Ja, lige præcis. Ja, icon, Timo, det er det samme jo. Men ja, så jeg vil sige spark 58. Så har vi reflekser, vanvittigt der så. Reflekser, den har jeg. Og det er jo fordi, du ved det der med, jeg var rigtig god til at lave dobbeltredninger. Fordi jeg er sådan anticipate. Jeg kan godt give mig selv anticipate mig. For så vidste jeg, okay, hvis jeg redder den, rammer den på den her bestemte måde, så vil den komme den her vej, og så kan jeg nu komme op igen og lave en dobbeltredning. Så der vil jeg give mig selv også 95. Altså virkelig sådan. Stærkt. Ja. Så har vi, hvad kommer det? Hurtighed. Fart. Ja, fart. Ja, 40. Altså, jeg er fucking langsom. Det har altid været. Team of the year, husk det. Ja, men, ja, okay, true. Okay, 60. Okay. 60 hurtighed. Jeg er rigtig langsom. Jeg var ikke særlig god til at komme ud. Jeg synes, det er omvendt. Synes du? Hvad jeg har oplevet... det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Altså, det er jo det, der er mærkeligt. Ja, altså, nej, men jeg tror, jeg er ikke hurtig til at komme ud, men jeg er god til at komme ud. Du er god til at komme ud. Det er jo det, for eksempel med PS3 Plus, når vi kommer til den, jeg vil give mig selv den der komme ud, den Rush, den Courtois har. Eller Alisson har. Alisson har, ja. Det er 100%, fordi jeg er rigtig god til at komme ud. Du ved, jeg tager mig ordentligt, og det er sådan en pisse ligeglad, bror. Jeg tror, jeg har brækket folks ben og forstod. Du ved, ham der, dengang vi spillede den der i den Overgrif Cup, fuldstændig, bror. Man sagde, der er ikke noget. Og han er ved, så der har det der, den var lidt iffy. Så det er 60. Så har vi positionering. Hvad er det, det der positionering? Jo. Ja. Den er heller ikke særlig høj. Eller, det er jo det der med... Fordi for eksempel, jeg er ikke særlig god til på hjørne. På hjørne er jeg ikke særlig god til at komme ud og gribe den. Og det er jo det der, det har også noget på positionering at gøre det der, hvor godt står du i forhold til bolden og sådan nogle ting. Team of the year, jeg vil nok give mig selv 85. Okay. 85. Ja, 85. Team of the year. Ja. Stærk. Weak foot, 1. Okay. Så vi har vi har midtbanespiller 94. Rated overall. Jeg fik en rating, der hedder 92. Er det 92? Overall. Ja, det var pace også. Det var pace, undskyld. Vi har Ibra fik 94 overall. Ja. Crazy. Men det hans kort er jo ja, hans kort var jo vildt i forhold til det, han sagde, ja. Og så har vi Naps 85. Jeg vil gerne give dig en 89. Ja, som målmand, det var mere, bror. Nej, vi siger 91. Nej, vi er overall. Han sagde overall 85, jo. Nej, positionering, bror. Okay, jeg troede lige, du flækker dig selv sådan. Jeg vil give mig selv 91. Jeg vil nok give dig lidt mere for det Team of the Year målmand. De bliver også på andre ting. Jeg er også god på de ting, der er vigtigst for en målmand. Du ved, diving, reflexes og positionering. Det er rigtigt. Spark, det er relevant, men det er ikke så relevant. I kan søge Courtois, for eksempel. Giv ham telefonen med. Hvad så? Jeg var bange for, at Red Bull stadig var der, og jeg tabte den. Nå, ja. Okay, så hvad vil du give dig selv overall? 91, 92, noget af den stil. Fordi jeg er god til det, man skal være god til. Jeg kan se Courtois, for eksempel, han har kun 74 spark. Han er stadigvæk 90. Ja, det er præcis. Så det der, og så handling. Okay, måske, hvad gav jeg mig selv? 72, måske lidt lavt. Lad os give 85, for det er Team of the Year. Ja, det er det, jeg tænker. Ja, 85 der, så 92, 91-ish. Okay. Jamen, Shababs, hvis I gerne vil se, om det virkelig passer alt det, vi står og siger, så skriv en kommentar, følg det, så finder I os på en bane, fodboldbane. Ja, tak. Hvis I gerne vil se en højre bak spille fodbold, en central midt, der spiller fodbold, og så måske en målmand, om han virkelig mener alt det, han står og siger, skriv en kommentar, om I gerne virkelig vil se det. Hvis vi rammer 100 likes, det er meget højt sat. Hvis vi rammer 100 likes, så laver vi en real life fodboldvideo. 100 likes. 100 likes. Det er meget, men så ved vi også, folk vil have det. Ja, og kommenter lige, hvis I gerne vil have sådan nogle challenges, hvor vi går ud og du ved, hvem er bedst til at sparke, hvem er hurtigst? Jeg vil race. Hurtigst, altså det... Tror du, jeg er hurtigere end dig? Nu? Ja. Tror jeg ikke.
Det tror jeg ikke. Men like og kommenter, hvis I gerne vil se det. Jeg tror i hvert fald ikke. Hvem der er bedst til at skyde, hvem der er bedst til at ramme overlæggeren, alle de her forskellige challenges. Frispark challenge, straffesparks challenge. En masse ting. Kommenter, og ja. Tak for denne gang, folkens. Husk at like, subscribe, hype og det hele. Hey.